Ja, så er vi til demonstration her på Christiansborg Slotsplads. Og der er gang inde, som I kan se. Der er masser af mennesker. Jeg ved ikke præcis, hvor mange der er. Ja, der skal der nok være nogle tusind i hvert fald. Der er et hippieband, der spiller. Der er en masse balloner og en masse t-shirts og banner. Egentlig så er det hele lidt ræverødt efter min mening. Men jeg synes, det er vigtigt at vise flaget for sygeplejerskerne og for det andet sundhedspersonale. Jeg synes, vi skal have noget mere i løn. Og sådan en demonstration som den her er i hvert fald et godt eksempel på, hvordan en demonstration kan gøres i forhold til fred og fordragelighed og god stemning og ingen ballade. Og det er sgu fedt. Jeg håber, de lytter til os. Jeg synes, for det første har vi fortjent det. Og for det andet, så er det hele det danske sundhedssystem ved at blive fuldstændig undergravet på grund af mangel på personale. Og det kan vi ikke være bekendt. Over for os selv, som borgere i et velfærdssamfund. Simpelthen. Så det sidste, jeg vil sige, det er mere i løn til sygeplejersker nu.